Det er ikke blot nogle stærker, men det er hele menneskeheden. Den går nu ind i en epoke, hvor de store kræfter arbejder på at samle alverdens mennesker til et folk, til en nation og til en Gud og en væremåde. Men hvordan kan det ske? Det kan ikke ske ved. Det kunne aldrig ske, så længe menneskene i øst havde sin opfattelse, mennesker i vest havde sin opfattelse, mennesker i nord og syd havde været sin opfattelse. Det kunne ikke ske. Men hvordan kan man få menneskene til at få den samme opfattelse? Det sker. Det kan man ikke få til. Det kan man ikke få til at ske. Men det kan naturen få til at ske. For den giver menneskene erfaringer. Den fører menneskene i øst og menneskene i vest og menneskene i syd og nord. Og efterhånden får de samme erfaringer, den samme viden, samme oplevelser, de samme kendskaber. Og disse kendsgerninger udløses så i slutfærdigt, at Kristi væremåde, det er det fuldkomne menneskes væremåde. Det er den, der er livets mening. Det er den, Gud talte om, da han sagde, lad os gøre et menneske i vort billede efter vor lignelse. Det er Kristi væremåde. Han blev den model, som han var. Sådan skal alle mennesker blive. Altså, det skal blive til videnskab. Ikke noget, den mener, eller det selskab mener, eller den religion mener. Men det skal være noget, videnskaben siger. Videnskaben konstaterer. En kendsgerning, den må blive kendsgerning for alle mennesker. 2 til 2, det er 4. Men det er det også på. Det er det både for kristne, muhammedanere og alle andre mennesker. Der må det blive 4. Således må også de store sandheder blive det samme for alle mennesker, men det kan de ikke blive, så længe man har forskellige meninger. Man tror, det der er sandheden, man tror, det er sandheden, eller noget andet er sandheden. Men når man forstår den rigtige sandhed, når den åbenbarer sig i, hvad den ikke kan undgå at gøre, for det er det, der sker igennem erfaringerne og lidelserne, der åbenbarer sig, så kommer jo indstillingen til at komme ind i et højere tilværelsesplan, til at komme til at leve på en anden måde, og så bliver det til videnskab. Og det er det, der vil ske. Åndsvidenskaben er født. Der eksisterer en hel analyserække, tilgængelig for den almindelige intelligens, kan kontrolleres af en sådan intelligens. Den viser på alle områder, hvordan alle naturens principper er inkarneret i Kristus. I modellen for væremåde. Den viser disse, den analyserække, det er verdensbillede, det viser, hvordan at det er en videnskabelig sandhed, at man skal være til glæde og velsignelse for alt levende. Det viser, hvordan dette at elske Gud over alle ting, og sin næste som sig selv, er alle lovets fylder. Denne lov, den arbejdes der på, helt nede i mineraleriet, fremme i planteriet, fremme i dyreriet, og i menneskeriet, der bliver den til fuldkommenhed. Alt er baseret på at føre de levende væsener til denne tilstand, at være mennesket i Guds billede. Når det bliver til mennesket i Guds billede, så får det lov til at opleve kulminationen af lys i den materielle verden. Dernæst, så får det lov til, eller altså der er det, så er det færdigt med denne verden. Så får det lov til at fortsætte i de allerhøjeste verdener. Men det er indgangen til de højeste verdener. Det er naturligvis dette, at man først bliver et med Gud. Så længe man ikke er det, der må man være her. For se her, mærker man, når man ikke er et med Gud. I alle lidelser, i alle sorger, i alle bekymringer, i al frygt, der er det udtryk for, at man ikke er et med Gud. At det menneske, der er et med Gud, det er jo et med det hele. Det forstår det hele. Det forstår sine fjender, såvel som sine venner. Og det stråler for disse fjender.
med kærlighed lige så godt, som de står for sine venner. Det har overhovedet ingen fjender. Det er jo noget, vi selv bestemmer. Vi kan ikke bestemme, at andre har os til fjender. Men vi kan bestemme, at jeg, der er ingen andre, der er mine fjender. Det kan vi bestemme. Og det vil det bo i det fuldkomne menneske. Det har i sig denne tilstand. Det er frugten af den sæd, som blev født i Bethlehem, og som kom til udtryk i Jesu væremåde, og som nu igennem 2.000 år har udviklet menneskene, ført dem frem ad, og ført dem også ud i det materielle stadium. Hvordan kunne kristendommen føre dem ud i det materielle stadium? Det kunne den, fordi den gav ingen oplysninger om reinkarnation. Det skulle den ikke. Den gav oplysninger om det ene liv. Derved kunne menneskene ikke få den rigtige forklaring på livets mysterium. Den måtte man have de mange liv. Vi ser, at det er ikke fordi Kristus ikke vidste det. Han vidste det glimrende. Men det var ikke, det skulle menneskene ikke have. For så ville de liv som i Østen blive ved med at være, så ville de ikke rigtig komme ned i materien. Så ville de blive ved med at være noget religiøse. De ville ikke rigtig få fuldstændig give sig hen i materien. Men netop ved, at kristendommen var bygget på denne måde, så måtte det ende med, at mennesket til sidst fuldstændig hengav sig til materien. Og derved kom til at opleve kulminationen af mørke, opleve, hvordan man ikke kan klare sig, uden at have forbindelse med de højere verdener, uden at have forbindelse med Gud, og derved bliver moden til så at kunne lytte til den endelige kristendom, der hvor den er blevet det videnskab. Åndsvidenskaben er ikke åndsvidenskab, hvis ikke den på alle punkter bekræfter Jesu bjergprædiken. Der hvor den gør det, der er den i kontakt med livets mening, og der hvor menneskene søger at opfylde Jesu væremåde, have ham til model, og vil gøre ligesom han i de særlige daglige situationer, der er den nye kultur allerede begynde, det er den ved at skabes. Det er det, Kristus kalder himmerigets rige. Og det er jo det, når det kommer frem, det er jo altså den sande kristendom, den sande guddommelige væremåde, den sande kærlighed til næsten. Når den kommer rigtig frem i alle mennesker, jamen så er det jo en helt anden tilværelse. Den er jo ikke til at kende igen. Menneskene er blevet til engle. Mennesker er blevet til guddommelige væsener. Så er det jo en ny materiel verden, i hvilket den materielle administration af værdierne er tilgængelig for alle. Ingen lever på andres bekostning. Og når det der himmeriges rige er inde i menneskene, så er det jo en helt ny åndelig opfattelse. De er et med Gud, den åndelige verden. De er et med den. De lever i kontakt med livets største lov. Ja, selv på denne måde, siger man, således er den nye verdenskultur allerede indbygget. Altså det sidste stadium af den kristne verdens epoke. Den har altså gennemgået tre store stadier. Jødedommen, det gamle testamente. Det var jo hovedsageligt det første stadium. Så kommer det nye testamente. Det var det stadium af kristendommen, hvor den materielle tilstand skulle udvikles. Og nu kommer det tredje testamente. Det er åndsvidenskab. Som vil danne grundlaget for menneskets videre udvikling, og vil garantere, at de inden for denne epoke kommer til at blive et med Gud.